Jeg skal vise jer et trick, hvor jeg bruger de fire esser. Det jeg gør, det er, at jeg går om bag min ryg og vender i det samme. Nu skal du gætte, hvorfor jeg har vendt om. Men da det er lidt svært, så viser jeg det dig. Og jeg kan fortælle, at det var spice, jeg vendte om. Hvilket S jeg vendte om? Hvis du siger spice, var det forkert. Fordi det S jeg vendte om, det var rode S. Hvilket S jeg vendte om? Hvis du siger rode S, var det forkert. Fordi det S jeg vendte om, var klør S. Okay, nu vil jeg gøre det nemt. Hvilket S vender omvendt? Så siger jeg deres, har det forkert. Fordi de vender faktisk alle sammen omvendt.